Jamen, god aften og velkommen. Nu vil jeg gerne byde velkommen til den anden videnskabssalon i forårets serie om jord. Og vi er så heldige, at vi har fået Mini Grusin til at komme og fortælle om det første liv her på jorden. Og sidste gang, der hørte vi om, hvordan jorden og solsystemet var blevet dannet af Anja C. Andersen. Og nu synes jeg, at der må gerne ske noget på jorden, ikke? Så derfor vil vi snakke om det. Og formatet er, at jeg stiller Minik nogle spørgsmål, som du så svarer på. Og jeg vil starte... Det er sådan nogle ja-nej-spørgsmål. Ja, det er sådan nogle ja-nej-spørgsmål, så det bliver en kort seance. Og nu har jeg lige været ude bag det. Men jeg tænkte for nu at indlede uden for et ja-nej-spørgsmål, hvordan begyndte din interesse egentlig for sten og geologi? Ja, den begyndte, da jeg var barn, med at jeg rejste rundt i Grønland sammen med min familie, og... når man er i Grønland, så er geologi meget tilstedeværende, og man kan se sten alle vegne, og man kan se formationer og former og strukturer og farver og den slags. Og derfor så, på det tidspunkt, der var vi på en tur rundt på hele vestkysten af Grønland. Min far skulle lave en film om den sidste konebåd, der fandtes i Grønland, eller i Vestgrønland på det tidspunkt. Så vi skulle med på sådan en lang jagt- eller fangstrejse med den her konebåd. Og der var vi børn så med. Og der lagde jeg så mærke til, at stenene de havde forskellige farver og former, og der var forskellige sådan korn, mineraler og sådan noget i. Og det på en eller anden måde fangede mig. Jeg tænkte, at hver gang man så inden de her sten, så måtte der være en eller anden grund til, at de alle sammen var forskellige. Og det tænkte jeg, det var bare meget nørdet, men helt vildt spændende at finde ud af, hvorfor de var forskellige, de her sten. Og så vel også noget om, hvilken historie de fortalte, ikke? Jo, altså det er jo det, at det er jo det spørgsmål med, hvis man begynder først at spørge om, hvorfor er de forskellige, så er det klart, så er der nogle årsager, og det vil sige, at der er en eller anden historie gennem dem, og det er jo dem, man prøver at hive ud som geolog. Jeg tror ofte, især de jeres, der er gamle nok til at have haft geografi i gymnasiet, hvor dengang man havde noget geologi i geografi, som handlede om at få den rigtige sten ned i den rigtige æske, og så var det sådan en eller anden påfyr, ikke? Den skulle ned i den her, den her skulle ned i den her. Og så man havde alle sten i den rigtige æske, så var opgaven løst. Og det tror jeg har præget mange forestillinger om geologi som sådan en videnskab, der handler om at sætte navne på de rigtige sten. Men i virkeligheden så er, plejer jeg at sige, at... geologi handler ikke om sten, men sten handler om geologi. Sten, de har nogle historier om, hvordan jorden er blevet til, og hvordan alt, der er rundt omkring os, er blevet til. Og det er den, vi prøver at læse ud af stenene. Og så, altså nu kommer den her, den kommer frem igen senere. Men sådan enhver sten, man samler op, den har jo en eller anden historie, den gerne vil fortælle. Og hvis man har lært det sprog, som de fortæller, som hedder geologi, ikke, så hver gang man ser en, så sidder den der med fingrene op og vil gerne fortælle et eller andet. Og derfor så kan det tage meget, meget lang tid at gå igennem en bunke sten, hvis man er geolog. Altså hvis man skal mere end bare lægge dem i de rigtige kasser. Ja. Og det, som jo er fabelagtigt ved sten også, det er jo, at de fortæller alle de vigtige historier. Det er jo ligesom andre videnskaber, som er sådan nogle mere, hvad skal man sige, tilfældige, andre små inferiøre detaljer, men det handler jo om alle de store historier. Og også meget lange historier, det er jo det gode ved det, hvis man skal leve af det som erhverv. Så mange sten, de har en hukommelse, som rækker over milliarder af år. Og nu snakker du om, at vi skal have noget mere aktion ind i efter hele planeten med det andet. At det er måske i virkeligheden lidt en falsk forhåbning, fordi at selve jorden, hele planeten her, blev dannet i løbet af forbløffende kort tid. Det tager meget, meget kort tid at lave en planet, en million år eller et eller andet den størrelseorden. Men geologiske processer bagefter, det tager ekstremt lang tid. Man har i den geologiske historie, der har man en periode, som går under navnet The Boring Billion. Og det er sådan en milliard år, hvor der ikke skete noget, der er værre end i Newton. Alting var cirka det samme fra milliarden startede, til den var slut. Så derfor så er det, som måske er allermest karakteristisk og mest fascinerende geologi, det er, at der faktisk sker meget lidt. Det er ekstremt lidt, der sker på den her planet. Men det vil afhænge af, hvilke nogle bjergarter man kigger på, ikke? Jo, det kan man selvfølgelig sige. Altså, man kan altid finde, at meget af det, man ser i bjergarter, vil være små episodiske ting. Det kan være et vulkanudbrud, eller jordskælv, eller hvad det nu måtte være. Men langt det meste af det, man ser, det vil være noget, som sker gradvist over ekstremt lang tid. Og derfor så
altså hvis man forestiller sig jorden som sådan en dynamisk planet, hvad den jo er, men man forestiller sig sådan en dynamik, som betyder noget i forhold til os, så i langt, langt hen ad vejen, så sker der overhovedet ikke noget som helst. Det er ganske små områder, der sker noget. Og en sten som den her kan sagtens have ligget 2-3 milliarder år et eller andet sted, uden der egentlig er hent noget som helst, lige i den del af jorden, hvor den var. Og det er derfor, vi stadigvæk kan få de gamle historier ud af den. Jo, men de fleste klipper er jo ikke så gamle, vel? Altså... Nej, det er jo rigtigt. Altså, det kommer så også tilbage ind til i virkeligheden et meget stort, sådan, nu er vi jo sådan et litterært selskab, man kan næsten kalde det semantisk spørgsmål, hvad er alderen på en sten egentlig, og hvad er alderen på noget som helst i det hele taget? Fordi i den sidste ende, så alt materiale, alt stof, det er tilbage til universets skabelse sådan i bred forstand, ikke? Så er der noget med at lave de tungere grundstoffer, det er sådan i stjernerne, solen osv. Men fra det øjeblik, vi har dannet jorden, så er jo sådan set alt det, som indgår i alle stenene, det er her. Og det vil sige, så hvad er det, man definerer alderen ved? Er det tidspunkt, hvor det givende materiale blev til, eller den struktur, vi ser på, eller at der skete noget andet med den osv.? Så i virkeligheden så har enhver bjergart et stort antal af aldre, som afhængig af, hvad det er, man spørger om, hvad alderen er. Det er lidt ligesom, hvis man spørger om en person, sådan, hvornår blev vedkommende dannet. Ja, det er et spørgsmål, er det første, vi taler om, er det gymnasiet, eller er det, du ved, når man selv fik børn? Eller, der er alle mulige begivenheder, og det samme gælder for en sten. Men når man nu ser på, jorden blev dannet som sådan en glødende klump af klipper og... Altså, de første år har der nok været ret varmt, ikke? Altså, hvor lang tid tror du, der gik, før den blev egentlig beboelig? Ja. Igen, så vil man sige, at geologisk set ikke så forfærdeligt lang tid, men det har selvfølgelig været nogle millioner år. Men jorden har den mærkelige skæbne, som vi ikke ved, om det er usædvanligt i virkeligheden, men i vores solsystem er det. Og det er, at jorden sådan set har haft ligesom to begyndelser. Man fik først dannet... planeterne i solsystemet sådan meget kort tid efter solen tændte. Men to af planeterne var i meget tæt på det samme kredsløb. Så jorden har haft en søsterplanet, som var på størrelse med Mars og kørte i en bane, som var meget tæt på jorden. Og en eller anden dag skulle det jo gå galt, selvfølgelig. Og så bimlede de to sammen. Og den begivenhed havde ligget måske 20-30 millioner år inde i solsystemets historie. Og efter den begivenhed, der har det i hvert fald været meget, meget varmt. Der ved vi, at det er faktisk ret utroligt, at den her begivenhed med kollisionen, det er den, der er årsag til, at vi har månen, men det er også den, der er årsagen til, at vi har den rotation, vi har, og vores akse, den står lidt smule skævt i forhold til, at vi har årstider, og alle de her ting, som vi opfatter som normale ting på en jord, det er i virkeligheden fra en formodentlig forholdsvis usandsynlig hændelse, som skete en gang i vores solsystem. Og den har givet os alle de ting, som vi tænker, at sådan må det være på en jord, men det er faktisk ret underligt. Men efter det skete, at den her kollision var, den var så voldsom, hvis du kan forestille dig, at du har en jord, så kommer der noget bestørrelse med Mars og baller ind med nogle tusind kilometer i timen eller sekund, eller hvor hurtigt det nu har været, så får du selvfølgelig lavet en kolossal masse varme, og det gjorde, at den, dels at du fik slynget en masse materiale ud, som blev til månen, men du fik også fordampet en hel masse. Så efter det havde jorden en atmosfære, som bestod af bjergartsdamp, som har været nogle 1000 grader, 4-5000 grader varmt. Så atmosfæren var altså ikke vanddamp og kvælstof, hvad vi også har nu, men simpelthen fordampet sten. Og den atmosfære, den har haft jo en ekstrem god, den har været meget let, kan man sige, gennemsigtig for varmestråling, sådan holdt på varmen efter det her begivenhed i meget lang tid. Så er det begyndt at kondensere, så kunne du forestille dig, ligesom at regne med små smeltede stendråber. Og så efterhånden er det regnet ud alt sammen, og så har man til sidst fået en jord tilbage, som så har haft en overflade, som begyndte at størkne. Og lige snart den er størknet, så begynder det hele systemet at køle ned, for så kan du ikke få varme ud igen mere. Så den varme, vi har inde i jorden i dag, det er restvarme for en del af det, for den her kollision, som bare ikke er sluppet væk endnu. Tag den. Jo, men der er også noget radioaktivitet, som ja. Har holdt varmen. Ja, jo, altså det er sådan, at formodentlig mellem en tredjedel og halvdelen af den varme, som dannes inde i jordens indre, det kommer fra radioaktivitet, og den anden
er restvarme fra samlingen af jorden. Og den restvarme, den er blandt andet gemt som smeltet metal, som når det størkner, afgiver varme. Så den flydende kerne, når den stille størkner, så afgiver den varme, og derfor kan den blive ved med at give varme ud. Men det, som er det interessante ved, det er sådan set ikke så meget, hvor varmen kommer fra, men mere, at den er der endnu. Og det er fordi, at lige snart, at du får dannet noget fast materiale på jordens overflade, det har meget, meget svært ved at lede varme igennem, og så bliver varmen fanget derinde i. Og det er derfor, man laver bordskåner af sten. Fordi at man kan ikke lede varme gennem en sten. Og det vil så sige, at det er jordskorpen, som holder på varmen? Ja. Eller altså skorpen, og så det andet faste dernede under. Ikke? Men når du kommer et stykke ned, så er det jo blødt, og så har du bevægelser, ja. Konvektion og så videre. Og det er det, som gør, at jorden er dynamisk, det man har de her bevægelser. Men grunden til, at det ikke ligesom hele klapper sammen, det er altså, at det er faktisk ret svært at få varmen det sidste stykke ud gennem den faste del af jorden, som er de øverste måske 100 km eller noget i den retning. Men alt det vand, vi har, ja. det må være kommet efter, ikke? Fordi det har jo nok røget bort. Der er jo meget diskussion om, hvor vandet på jorden kommer fra, og der er meget diskussion om, ligesom, man snakker jo altid om jorden som en vandplanet og en blå planet, og det er så fantastisk, så meget vand der er, men i virkeligheden er vand et ekstremt sjældent stof på jorden. Der er et par hundrede parts per million vand eller sådan noget på jorden, så det er ganske... par hundrede parts per million, par hundrede, så du har en million molekyler, så er der kun 100 af dem, som er vandmolekyler. Så det er ganske lidt af jorden, som er vand. Men på grund af vandets natur, så er det mest altså fæset af og ligger på overfladen, og det er der, vi kan se det. Men hvis man sådan ser på jorden, ikke 6.350 km ind til midten, så er det altså kun de øverste 3 km, som er vand. Og det er jo ganske, ganske lidt i virkeligheden. Men så spørgsmålet er, hvor kommer det vand så fra? Ja. Og jeg tror, de fleste er mange er enige om, at efter den her kollision, så samlede der sig en tør planet uden væsentligt mindre vand. Og det kan man blandt andet se af, at der også de let fordampte metaller har vi heller ikke så meget af, som vi egentlig burde have. Der er mindre kalium og hvad ved jeg på jorden, end det egentlig skulle være. Så man tænker, at alle de let fordampte ting, det er sådan fistret af i den der proces. Men så efter at jorden var ligesom havde samlet sig igen, og månen var kommet på plads, så er der stadigvæk i det kommende, altså faktisk op til i dag, jo, er der blevet ved med at komme meteornedslag på jorden, som er, kommer det meste fra asteroidebæltet ude mellem Mars og Jupiter, som der har man et reservedelslag af det, man laver planeter af, ikke, som ligger derude. Og, du snakker bare videre. Jeg snakker videre, ja. Jeg er ustoppelig. Ja. Og så... ja, tak. Så det materiale, det jeg kommer af til, det ligger jo cirkel som planeter en gang, men kommer lidt ud af der, hvor det nu burde være, på grund af resonans i tyngdefelterne mellem planeterne, bliver trukket ind og begynder at blive trukket på af solen. Når det er på vej mod solen, kommer noget af det, der rammer ind på jorden. Og det materiale, det indeholder vand. Ikke som vanddråber, men som en komponent i mineralerne. Så det er ikke flydende vand, men det er brint, som er bundet i mineralerne. Det materiale, hvis man ser på, hvor meget af det er der kommet til jorden efter, at månen blev dannet, så kan man nogenlunde bestemme det til at være cirka 1% af jordens masse er kommet til senere hen, så den blev 1% tungere på det inden for den tid, der er gået siden månen blev dannet. Og det kan man faktisk finde ud af på en super lusket måde, som er virkelig interessant. Og I kender alle sammen til, at hvis man går ned til guldsmeden, så er det en forholdsvis dyr fornøjelse. Det er fordi, guld er enormt kostbart og sjældent på jorden. Og grunden til, at guld er sjældent på jorden, det er, at da månen og jorden blev dannet, så smeltede de to jernkerner af de to planeter sammen. Efter først at have været emulgeret ind i alt det andet skrammel. Og guld og platin og den slags ting, det er meget opløseligt smeltet jern. Så alt guld og platin, der var i hele det her system, det blev snuppet med ind i kernen af jorden, hvor det ligger. Og den smule, der er, det er det, der er kommet med de meteorsten, der er faldet siden. Og det er derfor, det er så afsindigt dyrt. Men ved at se, hvor meget guld er der på jorden, sådan i overfladesystemet, i forhold til, hvor meget burde der egentlig have været, hvis ikke vi havde haft den her begivenhed, så kan man se, at det er cirka 1% af jordens masse, som er kommet til ekstra, og som altså er årsagen til, at vi har for eksempel guld og platin og den slags.
Så der kan man regne ud, hvis man så ser på, hvor meget vand er der i meteorsten typisk, så passer det meget godt med den mængde vand, vi har på jorden. Så det er i hvert fald en forklaring på, hvor vandet kommer fra. Den anden er, at vandet kunne være kommet med kometer, som er kommet til jorden. Det er også ganske givet også noget, der er. Men man har målt isotopsammensætning af vandet i kometer. Ja, nogle af dem i hvert fald. Og der er ikke nogen af dem, der på nogen måde minder om jordens vand. Mens det vand, som er i meteorstenene, det er fuldstændig mere end til jordens vand. Så derfor så er det, efter min bedste overbevisning, mest sandsynligt, at vandet på jorden, det er altså kommet ned med de samme meteorsten, som har taget guld og platin og andre herlige ting med. Men det vil sige, at og når vi kigger på liv, så er vandet jo afgørende, ikke? Jo, det er alle, tror jeg, enige om, at uden vand er der ikke noget liv. Og det er jo igen det store problem med at tale om liv, er jo, at der faktisk ikke nogen, der ved præcis, hvad det er, der definerer liv. Altså, man kan beskrive nogle aspekter, som liv har, og som vi kan genkende det på. Men der findes ikke en entydig definition på, hvad det er, der er grænsen mellem, at noget er liv og ikke er liv. Og derfor så er det faktisk ikke helt simpelt at afvise, at der kunne være noget liv, som fungerer på en helt anden måde. Hvis vi faktisk ikke ved, hvad liv er for noget, så er det jo ret svært at sætte grænser for, hvad det kunne finde på. Men alt liv, som vi kender i hvert fald, er afhængig af vand. Og det, jeg tror også, man kan sige så meget, at det kunne ikke være afhængig af et eller andet tilfældigt flydende stof. Nu taler vi ikke rødvin, men andre sådan mere grundlæggende molekyler. Fordi at vand er et helt ekstremt mærkeligt stof, som opfører sig anderledes end nogle andre stoffer, man kender på næsten alle parametre. Og det er netop den mærkelige egenskab, de mærkelige egenskaber ved vand, der gør, at det kan fungere som, hvad skal man sige, som bindeled mellem processerne i levende organismer. Og det er faktisk et kæmpe problem, når man prøver at undervise stakkels børn eller unge mennesker i fysisk kemi og den slags, fordi at al vores intuition for, hvordan verden fungerer, den bygger på, hvordan vand opfører sig. Og der er ikke nogen andre stoffer, der opfører sig som vand. Så alt intuitiv forståelse af fysisk-kemiske processer, den er forkert. Og det er jo altså noget skidt. Altså vand udvides, når det fryser. Det er der ikke nogen andre ting, der gør. Og det, på alle parametre er vand et fuldstændig vanvittigt stof. Må jeg afbryde? Ja. Vi vil gerne have vores mikrofoner på jer også. Nå. Men det er altså Minnie Grusing, som jo som sidder her. Som sidder her og er en kendt dansk geolog. Dansk-grønlandsk geolog. Mm. Og som har opdaget nogle tidlige spor, meget tidlige spor af liv, netop på Grønland. Men når vi nu taler om liv og jordens beboelighed, så det vil sige, hvornår kom det vand? Og ja, altså det vand, jeg tror som sagt, at man kan sige, at det er i hvert fald kommet efter den begivenhed, der skabte månen, som var cirka 50 millioner år inde i jordens historie. Der kan man så lige huske på, at jorden altså, det er lidt over 4,5 milliarder år gammel, så for cirka 4,5 milliarder år siden, der begyndte det at komme. Og hvor lang tid det har taget at bygge det op, det tror jeg ikke, der er nogen, der har nogen særlig klar fornemmelse af. Men der er noget, der tyder på, at i hvert fald for mere end 4 milliarder år siden, for 4,2-3 milliarder år siden, var der vand på jorden. Det er svært, ikke? Ja, det er meget, meget. Der var flydende vand på jorden, der var have på jorden, er der noget, der tyder på. Og det kan man se ud af forskellige isotopsystemer, man kan se på, hvordan og hvorledes jorden har opført sig i den periode. Så det, man har ikke nogen sten, man har ikke nogen bjergarter på den tid, man har ikke nogen strukturer dernede, men man kan ligesom, ud af den måde, jorden har fungeret geokemisk på, der kan man se, at der har med stor sandsynlighed været vand på jordens overflade. Det vil sige, at der er et eller andet i jordens struktur og den måde, jorden er på, som siger os, at der for 4,2 milliarder år siden, selvom vi ikke har noget, der er så gammelt, at der var vand. Det er der noget, man kan altid diskutere den slags ting, men det lyder sådan set jo meget fornuftigt, fordi at vi ved, at for 3,8 milliarder år siden, der har vi helt tydelige spor af vand, og vi
altså på overfladen. Og vi har også et tegn på, at livet har været til stede. Nu springer vi lidt frem i historien, skidt med det. Men der, man kan sige, at det var meget mærkeligt, hvis vandet var kommet ganske kort tid inden, og så var ligesom hele systemet på plads, når vi ser de første, når vi har det første, kan man sige, håndgribelige tegn på hvordan jorden virkede. Ja, for jeg kan huske dengang, jeg begyndte at læse biokemi, og det er mange år siden, der lærte vi om de der ursuppe ting, og der tænker jeg altid, at den første celle må virkelig have taget tid at lave. Altså at forestille sig, hvordan man, altså når først man har den første celle, okay, så er der darwinisme på banen, og så skal det nok gå. Men hvor lang tid er der gået fra at jorden var klar, til at det første liv er kommet? Det er jo igen, altså det er jo en af de ting, som man har meget, meget svært ved at forestille sig, fordi det er umuligt at forestille sig, hvordan man laver den første celle, og hvordan man laver liv. Men jeg tror, man kan lige så godt vende sådan set det argument om at sige, at hvis ikke man kunne lave den første celle på 10 minutter, skulle man heller ikke lave den på en million år. Altså der er ikke den helt store forskel på 10 minutter og en million år, hvis man skal tænke på alt det, man skal samle sammen for at få en celle til at virke. Ja. Og man kan sige, at det er meget svært at forestille sig, at du kan bygge sådan en gradvis op over meget, meget lang tid og få det hele til at blive ved med at ligesom være i orden og på plads. Ja. Og tænk på også, at mange af de organiske molekyler, som skal indgå og sådan noget, de er jo super ustabile og har det normalt ret dårligt i jordens overflademiljø. Så jeg tror egentlig hellere, jeg vil sige, at hvis man skulle sætte sig for at have lavet noget liv, så er det en god idé, at man havde en anden hurtigt forløbende proces i et meget begrænset volumen et eller andet sted, som så tilfældigvis rammer ind i det. Det vil sige, at man skulle have nogle små aflukker, ja, hvor der skete noget. Ja, og det er jo noget af det, man snakker meget om. Det er, altså, der er jo mange problemer selvfølgelig i hele det. Hvis man tager en enkelt celle, så er der i den jo kolossale mængder af funktioner for det første, og kolossale mængder af forskellige organiske forbindelser. Men der er i særdeleshed også en meget høj koncentration af dem i forhold til, hvad du kan have opløst bare i almindelig, altså måske i hønsekødssuppe kan man have noget, der minder om det, ikke? Men ellers, hvis man forestiller sig, at man bare havde de åbne vandmasser, så er det jo meget svært at forestille sig, at man kunne have koncentrationer af organisk stof, der på nogen måde kan bare kende i nærheden af hvad det er i en celle. Så man er nok nødt til at forestille sig, at man har haft nogle lokaliserede miljøer, hvor man har på en eller anden måde kunne opkoncentrere det materiale, som man skulle bygge den første celle af, eller ikke man, men som den første celle skulle opstå af. Og der er nogen, der tænker på noget, der minder om for eksempel sådan gejseragtige miljøer, hvor du kan få noget fordampning og regeneration, altså efter, ligesom få hele tiden fjernet vandet og kogt suppen mere og mere ind. Ikke? Og man taler om, at man kan måske have lavet det på nogle templates, altså nogle man får det organisk materiale til at binde på nogle overflader, så det bliver koncentreret der. Og det kunne måske endda være nogle overflader, som er med til også at skabe noget struktur, som svarer til, hvad en cellemembran skal have. Eller sådan noget tidevandsnåde, ikke? Ja, noget tidevand skulle det også. Men igen, tidevand, det kræver jo, at du har altså store mængder åbne vandmængder. Og det er meget svært at få ting koncentreret. Altså, jeg tænker der. Bare gå, der er ikke noget væsentligt tidvand, gå ned til Sluseholm og se, hvor meget vand, der kommer igennem der, bare på 0,5. Ikke? Jo, og så har man, altså jeg tænker mere, når det bliver æbe, så har man de der indtørrede steder, ikke? Men man har jo kun 12 timer, så... Ja, så er den galt igen. Ja. Men altså, jeg tror, at det er jo sådan en ting, som er super behagelig at snakke om, fordi i virkeligheden er der ikke nogen, der har den ringeste anelse om, hvad retning man skal gå. Men det, man kan gøre, det er, at man kan dele af de her ting, kan man reproducere eksperimentelt, og dele af det kan man også finde i geologiske miljøer. Men stadigvæk så er jo springet fra at have ligesom fundet noget, hvor du kan måske lave noget, der minder lidt om en cellemembran, så til at få den fyldt med funktioner og alt muligt andet, og at være selvreproducerende. Jeg vil våge at påstå, at der er ingen, der har den ringeste anelse om, hvordan det er sket. Nej, der er sådan nogle små, man tænker, man kan... Ja. Forestil dig de her cellemembraner og de der, og så er der sådan noget med noget RNA, men det er jo meget langt fra. Det er jo super langt også til at lave RNA fra. Altså det er jo, det er jo så jeg tror man må stille sig til. Altså, jeg tror det man kan gøre, det er at man kan prøve at se, at man kan finde miljøer, som tilfredsstiller så mange af de krav, der nu man kan stille op for, at det skal kunne lade sig gøre, om der
Og der har man jo så det problem, synes jeg, som er måske endnu større, det er, at livet har været på jorden i måske 4 milliarder år. Og er der noget, som har påvirket jordens måde at være jord på, så er det jo livet. Så det er faktisk meget, meget svært at forestille sig, hvordan jord så ud uden liv. Så hvis vi skal prøve i den verden, vi kender i dag, at finde nogle miljøer, som vi tænker, de er analoge til der, hvor livet opstår, så skal vi huske på, alle de miljøer, vi har på jorden i dag, det er nogle, som livet allerede har været i gang med i 4 milliarder år. Og derfor så er det jo altså ekstremt svært at se, hvad det så skulle være. Ikke? Og det er jo en af grunden til, at det er så ekstremt interessant at tage til Mars, for eksempel, at se på, hvordan ser en planet, hvor der er enten ikke noget eller meget, meget lidt liv. Hvordan ser sådan en egentlig ud? Ja, fordi det er meget svært at forestille sig den første selv, ikke? Ja. Og hvordan den er lavet. Men jeg tænker på, altså du har jo opdaget de der spor i Suak, er det ikke det? I Suak, ja. Er det simpelthen sådan et stykke af det? Det er sådan et stykke af den her sten, og vi kan godt lade den gå rundt. Jeg har en gang, det har jeg tit gjort, jeg var engang ude til at holde et andet på et eller andet gymnasium, og en eller anden snotunge stjal den. Så nu får I en anden. Men det gør ikke noget, hvis den kommer tilbage igen. Men altså, du har fundet nogle spor efter meget, altså, der er ligesom to spørgsmål, ja. Ikke? Hvordan kan du vide, at det er liv, du ser? Ja, det kan vi tage. Jeg vil sige, der er i hvert fald en ting, som er meget, meget væsentligt, og det er, at hvis man kan finde spor af liv i en sten, som har været igennem så meget, som en sten nu har været igennem i alle de her mange år, af nogle liv, som er så robuste, at vi stadigvæk kan genkende dem, så kan det helt sikkert ikke være det første liv på jorden. Så må det være noget liv, som er, altså, hvor der er meget af det, det er meget effektivt, det har fuld kontrol over sig selv og sine omgivelser, og det er den måde, vi kan genkende det på i virkeligheden. Altså, der er jo flere måder at genkende spor af liv, og det var jo Darwins store skisma. Det var jo, at han havde en idé om, at alt liv stammede fra en oprindelig forfader, og så har det udviklet sig ud i alle retninger. Men når han gik igennem den geologiske lavsøjle og så på spor af liv, så der, hvor man så det sidste spor af liv, før man kom ind i bjergarter, hvor der ikke var nogen tegn på liv, der havde man alle mulige slags fossiler. Og det passede jo meget, meget dårligt med teorien. Og det var jo, altså, kan man sige, den grænse, han så, det var der, hvor livet fik skeletter, som blev bevaret og blev flercellet og store og bevægende og alt muligt andet. Men tilsvarende kan du sige, hvis du så kommer ned i den mikrobielle del af livet på jorden, så kan vi jo kun se det, når det er i stand til at gøre markante forandringer på det miljø, det lever i. Det er dem, vi kan se. Og det er sådan set det, der gælder her også, ikke? At vi kan se, hvad livet har gjort. Vi kan ikke se organismerne selv længere. Nej, de vil også, altså de første typer har vel også været for små til. Ja, altså det er jo også det, at hvis man finder en lille rund ting, så kan det er jo altså meget svært at sige. Så jeg vil sige, det er, at når man kommer ned i indcellede organismer, nogle af dem har nogle karakteristiske former og alt muligt andet, men mange er jo bare nogle små runde dimser. Og hvis man ser dem for at identificere, så kunne det være hvad som helst stort set. Ikke? Så det, som for mig i hvert fald er det helt afgørende for at kunne genkende liv, og også finde ud af, hvad det liv kunne, det vil se, hvad det liv gjorde ved sine omgivelser. Fordi der er jo, hvis nu skal være meget, vi hører ikke være hjemme før ved 11-tiden. Altså, nej, tænker jeg. Nej, men det vi kan sige, det er, at en jord uden liv på, eller en planet uden liv på, der forløber alle processer jo i retning af mod kemisk ligevægt. Det vil sige, at man har spontant forløbende processer. Som, hvis du har to ting som med to substanser, som ikke er kemisk ligevægt, så vil de reagere med hinanden, så får du en tredje og fjerde osv. Og det er fuldt forståeligt at forudsige alt muligt andet. Og det, som er så specielt ved liv, eller i hvert fald en stor del af livet på jorden, det er, at det er i stand til at skabe gradienter, som går den modsatte vej af dem, som naturligt vil opstå. Og det er dem, vi kan genkende. Det er, når pludselig der begynder at ske noget i miljøet, som ikke burde være sket, så at sige, så må nogen have gjort det. Og det er det, man kan bruge til at finde det tidlige spor, lige at finde ud af, hvad det kunne. Det vil se, hvilken ravage har det lavet i sine omgivelser.
Og det er jo sådan noget, som man kan sige også er på en eller anden måde lærerigt for os selv, fordi at det er jo sådan set også det, der karakteriserer os, det er, at vi er ekstremt gode til at lave ravage i vores omgivelser, som faktisk vil kunne ses fra fjerne galakser. Så effektiv er vi ikke. Men det har livet altid gjort i et eller andet omfang, og det er sådan på en eller anden måde livets skæbne, det er, at det ændrer sin, det miljø, det lever i. Og det er de miljøændringer, vi kan samle op. Og hvis det er til mig med et spørgsmål, så måske nogle af dem kan videre. Men den klippe, du har fundet det i, mm-hmm. den er mellem 3,7 og 3,8 milliarder ja. År gammel. Ikke? Altså, hvordan ved man det? Det ved man heller ikke. Det man ved, det er, at den er mere end 3,7 milliarder år gammel. Man ved faktisk ikke, hvor gammel den er. Fordi det er faktisk ret svært at datere den slags ting. Men det, man kan se med de her sådan, gamle... du har den her sten, der kører rundt, som er sådan en lavdelt sediment, sådan en fin lag. Der har været nogle sprækker i den på et eller andet tidspunkt, hvor magma er trængt igennem. Og man kan se, at de magma over der, de skal lige igennem alle lagene, og derfor kan man se, at det må være kommet ind senere, end den lavdelen blev dannet. De her magmatiske lag, de indeholder et mineral, som hedder zirkon, som er sådan en meget robust lille mineral, som indeholder noget uran, som bliver til bly over tid. Og forholdet mellem uran og bly i zirkonen, det bliver bevaret, fordi det er en meget robust mineral, så derfor kan man beregne alderen af den meget, meget præcist. Og den her uran-bly-timer, der er, den starter i det øjeblik, at granitten størkner. Så man kan sige, at den trængte ind, størknede 5 minutter efter, og der startede stopuret. Og så kan man måle det nu, hvor langt det er gået, og den ser så 3,7 milliarder år. Men det eneste, det viser, det er altså, at det er ældre end 3,7 milliarder år. Men vi ved ikke, hvor meget. Det er formodentlig 3,8, måske, altså højst op til 3,9 milliarder år. Men som sagt, vi ved det faktisk ikke. Og grunden til, at det ikke er ældre, det er fordi, så skulle der være sket mere med det, hvis der var gået så længe? Man kan godt datere de her bjergarter sådan nogenlunde, men ikke særlig præcis. Den her lille zirkon kan man datere helt ekstremt præcis. Man kan sige, den er 3.701 plus minus 100.000 år, eller sådan noget. Altså meget, meget nøjagtigt. Mens selve stenen, den der grå sten, der kan vi sige, at den er cirka 3,7 til 3,9. Sådan kan vi godt indkredse det til, men vi kan ikke sige det mere nøjagtigt. Er det så nogle andre radioaktive isotoper, man bruger til det? Nej, det er sådan set ikke. Det er de samme radioaktive henfald, men altså det der problemet, det er, at den der sten, I kan næsten se det på den, at den er ikke tæt for noget som helst. Og det vil sige, at noget af uranen kan fiste ud, noget af blyet kan, noget kan komme ind udefra osv. Så det er ikke et fuldstændig lukket system, ligesom den der lille robuste krystal. Og det er det, så det er ligesom, at du har et timeglas, og der er et lille hul her, det er en revne, det er noget, sandet løber ud osv. Så hver gang sandet løber lige ud, så er der nogen, der kommer og stiller lidt på stopuret? Så derfor er det meget mindre præcis, hvis du har en sten, som ikke er fuldstændig lukket i forhold til de ting, som man er interesseret i at måle. Jeg har også hørt dig fortælle i radioen, at da du så de der ting første gang, der troede du først ikke, det var liv, men så, eller det var spor af liv, men så blev du ligesom overbevist af data. Ja, altså det er jo, jeg skal sige, da jeg startede med at arbejde derinde i det område, så var det ikke for at lede efter spor af liv, og jeg var selv fuldstændig overbevist om, at der ikke ville være nogen spor af liv i noget, der var dels så gammelt, men også fordi, at selvom jorden er kedelig og ikke der sker ret meget, så er der altså alligevel... De her sten har været udsat for forholdsvis mange frygtelige ting gennem tiden. Så to ting var, ifølge alt, hvad man vidste på det tidspunkt, var der ikke liv på jorden dengang. Og nummer to var, hvis der nu var nogle små skrøbelige spor af nogle organismer, hvordan skulle de så være overlevet igennem alt det her onde, den her sten havde været igennem. Men der var to ting, som gjorde sig gældende. En var, at det lykkedes at finde et lille parti af de her klipper, hvor de havde været lidt mindre ondt igennem end alle de andre. Og det vil sige, at de var ikke deformeret så meget, som man ikke længere kunne genkende strukturen i det. Det var så lidt den ene ting. Og den anden var så, at der var noget kulstof i dem, som man kunne se var en del af det oprindelige sediment. Kulstof kan man få ind i bjergarter på alle mulige måder, på alle mulige tidspunkter i jordens historie. Men det, man kunne se her, det var, at det var noget, der var faldet til bund sammen med det ler, som havde dannet skiferen. Så det må være noget, der faldt ud af havet i en anden form. Og så kan man begynde sådan at resonere lidt over kulstof. Og næsten alt
kulstof på jorden, det er stort set altid bundet til ilt, enten som kuldioxid eller kalksten eller kulsyre i vandet, hvad det nu måtte være. Og frit kulstof, det er noget, vi altså i al praksis kun får ved, når liv er involveret. Så det var den ene ting, at når man så pludselig, at det var ligesom at regne ned med kulstof på bunden af det her ocean på det her tidspunkt, så var der noget meget usædvanligt ved det, og det usædvanlige pegede på liv. Men så den anden ting, som så er der, hvor man ligesom var nødt til at acceptere, at det var spor efter liv, efter min overbevisning, det var, at isotoperne, der er to stabile kulstofisotoper, hvor der er rigtig meget af den ene, som hedder kulstof 12, og så er der meget lidt af den, der hedder kulstof 13, i, sådan generelt i jorden. Vi ved præcis mængdeforholdet mellem i luften og i havet og inde i jorden og alt, hvad det nu måtte være. Men vi ved også, at når levende organismer tager CO2 fra luften, så gør de, den processen forløber meget mere effektivt med kulstof 12 end med kulstof 13. Og det betyder, at organisk stof, det har et mindre indhold af kulstof 13 end det kulstof, der ellers er i atmosfæren. Så hvis man sammenligner en tot af dig med luften omkring dig, så vil der være omkring 20 promille mindre kulstof 13 i dig end i luften omkring dig. Og man går ud og går ned i havnen lige hernede, lige uden for døren, ikke, og tager et lille akvarienet og tager lidt plankton op, og så analyserer det, så vil man få, at det har 25 promille mindre kulstof 13 end normalt kulstof sådan omkring det. Og det, som så er det helt vildt ejendommeligt bizarre, det er, at hvis man tager den der sten, som har ligget i 3.800 millioner år i den retning, og analyserer kulstoffet, så det kunne hjælpe med den samme sammensætning, som det, man vil tage op af kanalen herude i dag. Så det viser jo igen, at jorden er ekstremt kedelig, fordi livet kan ikke engang finde ud af, at altså, tale om dårlige vaner, ikke? Altså noget, som holder ved. Så det er jo også noget, der er fantastisk ved livet, det er, at det er ekstremt konservativt. Hvis noget først en gang er ligesom etableret, som virker, så holder man ved det. Så er det meget svært at få noget nyt på banen. Og det er jo også noget af det, du selv arbejder med, men også det her med, jo, at selv med højere livsformer, som vi tænker, så sker der en hel masse nyt, men det er jo, at højere livsformer er jo også sat sammen med komponenter, som alle mikroberne kan. Og det meste, vi kan, er også noget, mikrober kan. Ikke? Så i virkeligheden så er der formodentlig meget, meget, meget lidt, der er opfundet på jorden i de seneste par milliarder år, eller noget i den retning. Ja, lige præcis, fordi jeg kan huske, at vi havde sådan en plakat, der hed Biological Pathways, og det var sådan en med alle mulige almindelige stoffer, og det var ikke for mennesker, det var for bakterier, for mennesker, for planter, for dyr, og så var der sådan nogle små ting, som var ekstra for planterne, men det var det samme. Ja, men det er jo det, og det er også derfor selvfølgelig, at man har medicinplanter, det er jo fordi, at selvfølgelig molekyler, som en plante laver, den kan vi den indgår i vores biologiske system, ikke? Og tilsvarende det her er sådan fantastisk med, at du har en mikrobe nede i tarmen, og hvis den gerne vil have en hotdog, ikke, så sender den hormon ud i blodet hos dig, som du kan læse og gå ind i din bevidsthed med, ikke? Og det er jo ret, ret vildt. Men når man nu ser sådan på jordens og livets, hvad skal man sige, historie, så får jeg nogle gange en fornemmelse af, at der er sådan nogle korte perioder, hvor der sker en masse, og nogle lange perioder, hvor der næsten ikke sker noget. Mm-hmm. Er det et typisk, eller er det? Jamen det tror jeg, altså jo, det er der sikkert noget om et eller andet. Jeg tror, det er nok i særdeleshed måske er i, altså med dyr eller planter, eller, altså at man har nogle, man har en masse uddøen, så får du frigjort en masse nischer, og så får du en hel masse ting, der myldrer frem og invaderer dem. Men næsten alle de her forskellige væsener, der invaderer de nye nischer, det er jo funktionelt det samme. Det er sådan et designforskel. Ikke? Men hvis du ser på liv som sådan, så vil jeg nok i virkeligheden tro, at der er ret lange begivenhedsløse årrækker. Ikke? Og så kommer der en anden ting, som så slår... Altså, for eksempel den type fotosyntese, som skaber ilt i atmosfæren, den er kun opfundet én gang af én organisme. Og alle de andre, der gør det nu, de bruger den samme lille plug-in-modul. Ikke? Så det kan man selvfølgelig sige, at det er en markant ting. Men det er ikke sådan, at det var et led formodentlig i en lavine af andre begivenheder. Så jeg ved det faktisk ikke. Jeg tror, det er rigtigt, hvis du taler om
altså det er jo det med geologi, men at det bliver sådan lidt, når man siger i nyere tid, det vil sige den sidste halv milliard år, ikke? Det, men ellers så ved jeg faktisk ikke, om det er noget tyder på, at der har været meget, meget hurtig udvikling af rigtig, rigtig mange basale pathways, og hvad du nu vil kalde dem, tidligt. Og så er meget af det er, at man udveksler små plugins mellem de her forskellige organismer. Men man kan vel også forestille sig, at den der tidlige liv, at altså når vi kigger på alt liv i dag, så bruger de alle sammen DNA, og de laver alle sammen protein på den samme måde, og de bruger den samme kode, ikke? Bortset fra måske 2-3 afvigelser. Men det kan vel også være et udtryk for, hvad skal man sige, darwinismen, ikke? At der pludselig har været en effektiv form, som så ligesom har udbuglen. Men det er jo det, som man kan se, at det er jo ikke sådan, at der så kommer en ny form ind, cirka hver 100 millioner år, som så overtager rollen for noget, der var før. Det vi kan se er jo, at alle sammen, helt ned til alle, kan man sige, rødderne, stadig bruger den samme. Altså, så hvis du først en gang har opfundet noget, der virker, så bliver det faktisk ved med at være der, formodentlig til altid, ikke? Og det er jo, det synes jeg er meget, meget fascinerende. Og det, altså, man kan også sige, nu taler vi meget, når vi taler om liv i dag, så taler vi som helt selvfølgelig, at vi taler om dyr og planter. Men størstedelen af jordens historie har der ikke været nogen af delene. Og langt størstedelen af livet på jorden er mikrobielt. Og det er jo en helt anden form for livsførelse, han er sådan også. En mikrobe dør aldrig. Altså, den deler sig. Så hvis der er en mikrobe, så er det jo en del af den første, der var i live stadigvæk, og har nogle minder om det med sig. Jo, men det er vi jo også på en eller anden måde. Ja, det er vi også. Men vi tænker som liv, som et individ har en tid, og så kommer der et andet. Men det er jo en helt anden dynamik, hvis du er i en mikrobiel verden. Ja, for der deler de sig bare, ikke? Det deler sig bare, ikke? Så i princippet så dør de jo aldrig. Ja, medmindre de der dør. Ja, medmindre at... Ja. Men det er rigtigt, fordi de har jo sådan... Men til gengæld... Altså man kan sige, hvis de er levende, så er det ikke efterkommer nogen, der er døde. Nej. Nej, fordi så kunne de ikke være efterkommere. Nej. Fordi de er jo selv. Ja. Ja, de er jo ligesom selv fortsættelsen. Ja. Nu bliver det vel snart lidt for hvad hedder det, for litterært det her. Ja. men jeg tænkte også på en anden ting, fordi du mener jo, at livet har betydet rigtig meget for planeten, og har simpelthen ændret planeten fundamentalt. Ja. Og det er jo det, som jeg også startede med at sige, at det første tidspunkt, hvor vi kan genkende eller se findespor af liv, det er efter livet er blevet så effektivt og så mangfoldigt, at det har været i stand til at ændre jordens miljø. Det er det, vi kan erkende. Ikke? Og der, altså den måde, at man kan prøve at forstå det på, det er jo ved, at altså igen det her med den meget dynamiske jord, som prøver at undersøge, hvor dynamisk er jorden egentlig. Så den bedste måde at gøre det på, det er at finde ud af, hvor meget energi omsættes der inde i jorden. Og det har at gøre med det, vi snakker om før, den her varme, som er derinde, der er ekstremt varmt inde i jordens indre. Men det betyder ikke, at der bliver omsat en masse energi. Det betyder bare, at den varme, der er, ikke kan komme ud. Og det er virkelig et udtryk for, at der er meget lidt omsætning af energi, så den bare bliver derinde. Og hvis man prøver at se på, hvor meget varme der så alligevel fistrer ud gennem forskellige geologiske processer, så er det ekstremt lidt. Altså hvis man tager sådan en kvadratmeter af gulvet her, og så laver sådan en kegle, de der mange tusind kilometer ind til jordens indre, hele det volumen der, der omsættes mindre end 0,1 watt. Og det er jo altså så sådan en lampe, som den der, ikke den, men det så er en moderne og energivenlig og alt muligt andet, så omsætter du meget mere energi i den, end du gør i hele den, altså fra hele rummet, vi sidder i og ned til jordens indre, jordens centrum. Så det er et udtryk for, at jorden i sig selv har meget små, få kræfter at gøre godt med. Det, der gør, at geologi bliver til noget, det er, at tid er næsten ubegrænset. Altså, der er ikke nogen mennesker, der kan forstå en milliard år. Så selv meget, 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 meget små kræfter, der virker i en milliard eller 2 eller 3 milliarder år, kan selvfølgelig godt udrette en hel masse. Og det er det, vi forveksler, fordi vi ser i vores egen tidsperspektiv, så forveksler det som om, at det er dynamik. Man ser sådan en foldet helt bjerg, ikke? Der er sådan en hold da ferie, der må have været gået vildt for os, ikke? Men hvis det har taget 400 millioner at lave den der, ikke? Så er det måske alligevel ikke så voldsomt igen, ikke? Og det er jo det, som man ikke kan forstå. Og det, men hvis man så tager som kontrast til det,
hvor meget energi de levende organismer omsætter, fordi de kan tappe sollys og bruge det til deres formål. Så er det altså væsentligt mere energi, der omsættes af de levende organismer, og det bruger de til at ændre deres miljø. Og altså, vi kan jo se det på, hvis du ser en, det er jo sådan en helt dagligdags ting, hvis du går ud og ser på sådan en gravko herude, så er det jo fossil solskin, du hælder i tanken på den, som noget liv har ekstraheret. Og med det, der kan du lave, altså, du kan lave en helt geologisk formation på en eftermiddag, ikke? Som det vil have taget jorden selv ekstremt lang tid at lave. Så de levende organismer, det er dem, som har helt klart en afgørende indflydelse på, hvordan jordens overflade miljø er. Og det er jo sådan noget, igen, at apropos det, at man tænker, hvordan skulle en jord vel egentlig være, men der er jo ikke nogen ting i vores overflade miljø, som er givende, sådan bare fordi vi har en planet. Altså det er for eksempel, at vi er ved 20 grader, så hvad vi nu har 15 grader gennemsnitstemperatur på jorden. Eller at atmosfæren har en atmosfæres tryk, som det har vi jo selvfølgelig sagt, den har, ikke, men at vi har det tryk, vi har, det er jo også fuldstændig, altså det kunne være hvad som helst. Og alle de her forskellige parametre, det er nogen, som styrer sig liv. Det er trykket, atmosfærens tryk, styrer sig af et enkelt enzym, som er nitrogenase, som er det, der tager, som planter eller levende organismer bruger til at tage kvælstof ud af atmosfæren. Det er det, der regulerer, hvad trykket på jorden er. Sådan står godt, at resten af det er ilt, det er også fra liv, ikke? Så mange af de parametre, vi tænker, det her, det er sådan, er jorden nu engang. Det er den overhovedet ikke. Det er noget, som livet dels er ansvarlig for, men også på en eller anden måde vedligeholder gennem sine aktiviteter. Og det er jo sådan noget af det, som måske er forskellen mellem jorden og Venus. Ja, vi har ligesom en kustodetjeneste her, eller hvad hedder det, gårdmands tjeneste, som sørger for at holde skidtet nogenlunde i balance. Venus har af en eller anden grund ikke opnået den funktion, og der er nu 500 grader på overfladen. Ja. Det er ikke noget specielt venligt sted at være, selvom det er en planet, som i udgangspunktet var fuldstændig mere ind til jorden. Jamen, du siger også, at livet måske også har skabt granitten, altså fjeldet. Ja, men det kan man så sige, det er så et lidt længere, også lidt længere ud på landet historie måske, men det er sådan en historie, som det er muligt, at den ikke er fuldstændig sand, men den er i hvert fald heller ikke helt forkert. Og det er det, man skal holde sig i selvfølgelig, holde sig til, hvis man arbejder med den slags, det er selvfølgelig at holde sig til alt det, hvor man i hvert fald ikke tager fuldstændig fejl. Og det i sig selv, synes jeg, hårdrejsende nok, at det ikke er helt forkert. Og det, man kan sige om granit, altså man kan sige mange ting om granit, der laves mange frygtelige ting af det. For eksempel, at man kan købe ude langs udfaldsvejene til de større byer. Men granit er jo det materiale, kontinenterne består af, som er et let materiale, og som derfor flyder højt på jordens kappe nedenunder, og det er derfor, kontinenterne stikker op. Og vi opfatter det, fordi det er det, vi selv bruger på, så opfatter vi granit som sådan en standardvare på planeten. Men det, som er virkelig mærkeligt med granit, det er, at vi kender det ikke nogen andre steder fra. Vi har set ud i hverken solsystemet eller andre steder. Så granit kender vi kun fra jorden. Men ikke nok med det. Der har heller ikke været granit på jorden gennem al geologisk tid. Det første kontinent, der opstod for omkring 4 milliarder år siden, eller måske lidt senere i virkeligheden. Så der er et eller andet specielt ved det. Det første halve milliard år af jordens historie fik den ikke taget sig sammen til at lave noget som helst granit. Og så begyndte det pludselig, og så begyndte kontinenterne at vokse, og de voksede lige siden. Og de vokser stadigvæk i dag med en lille smule. Hvis man så prøver at se på den, skal man sige, serie af processer, som ender med at blive til granit, så starter den med basalt, som er sådan, vi kender alle sammen basalt, en mørk bjergart, man har på Island og Hawaii og alle mulige andre steder, sådan sort lava, der kommer ud, ikke? Det er den samme bjergart, som du har på månens overflade, på Mars overflade, Venus overflade, asteroider og alle vejen. Det er sådan standardproduktet på planetagtige himmellegemer, ikke? Og basalt, hvis man laver en overflade af det, så på et eller andet tidspunkt bliver den tung, falder tilbage ind i jorden, smelter igen, så får du mere basalt, det kan du blive ved med at køre rundt i det her suppedas. Men der er det interessante ved det, at hvis du udsætter basalten for kemisk forvitring, altså man laver en omdannelse af det, ved at den reagerer med luften og vandet, hvad det ellers er, så dannes der nogle nye mineraler, som smelter ved en lavere temperatur, og det de smelter til, det er granit.
som så stiger let og stiger til værs. Og det man kan, den ligesom, det argumentrække, man kan lave, det er, at den forvitring, som gør, at man kan smelte en lille smule granit ud af basalten, den er afhængig af, at havet og atmosfæren det er ude af kemisk ligevægt med basalten. Så nu tænker man, at man bare havde en planet, hvor du havde noget vand og noget luft og noget basalt. Så når der er gået 14 dage, så var alle de tre ting i ligevægt med hinanden, så vil der ikke ske mere. Så vil de alle sammen være glade for hinanden, og der alt er godt. Men hvis der er et eller andet, som opretholder en uligevægt mellem, så vil forvitringen blive ved med at forløbe, og så bliver ved med at lave granit. Og det er det, mit argument er, at den uligevægt, den skyldes, at de levende organismer er i stand til at lave kemiske gradienter. Fordi det er lige præcis det, som er det centrale ved liv, det er, at de laver kemiske gradienter, i stedet for at skal man sige, nedbryde kemiske gradienter. Så, og det gælder for fotosyntese, hvis man har fotosyntese. Så mit argument er, at hvis man har fotosyntese, eller hvis man ikke havde fotosyntese, ville man ikke have kontinenter på jorden. Så er vi jo på den. Det vil sige, uden for, så var det bare sådan en vandplanet med en 2,5 km vanddybde i gennemsnit? Ja, noget af den retning, ja. Et kæmpe stort svømmebassin? Ja. Det må man, altså, og det, der er rigtig, rigtig, rigtig mange sammenfaldende, kan man sige, men forskellige artede argumenter, som tyder på, at vi ikke havde noget land, der stak op fra jordens overflade for 4 milliarder år siden. Blandt andet det faktum, at vi har... vi havde flydende vand. Det er jo sådan en anden ting, som også er fantastisk mærkeligt. Det er, at vi forstår alle sammen, at selvfølgelig, at vores årstider, hvornår vandet fryser og tør, sådan noget, det har noget at gøre med solen. Det er solens varme, som gør, at jorden er varm nok til, at vandet for det meste er flydende. Det vil man tænke, jamen, hvorfor skulle det så have været anderledes i gamle dage? Men det er faktisk jo sådan, at stjerner som vores sol, de har en livscyklus. Og hvis man går tilbage for 4 milliarder år siden, så var vores egen sol, den var 25% svagere, end den er nu. Det vil sige, at jorden burde have været totalt dybfrossen. Der burde overhovedet ikke have været flydende vand på jorden. Så det er jo så et mysterium. Hvordan kan det så være, der var det? Og en af grundene til det kan være, at du ikke havde kontinenter, som er lyse i forhold til havoverflader, som er mørke. Så hvis man havde en planet, som var fuldstændig dækket af hav, så ville du have en mørkere planet, som sugede mere af den mere sparsom lige solvarme til sig på det her tidspunkt. Så der er rigtig mange brikker, man kan sidde og lege med det her og lave nogle forrygende løgnehistorier ud af. Nå jo, men det der med, at det er en historie, som man ikke ved om er sand, men heller ikke er helt løgn. Mm. Altså, for mit synspunkt er det jo netop sådan, videnskab er. Ja. Det er jo det, der med det, jeg vil sige, det er jo det, der med det, at det fangende ved det, det er jo, at man kommer jo aldrig frem til en endelig sandhed om noget som helst. Men det, at man kan begynde at i hvert fald overbevise sig selv om, at der er fragmenter af hvad skal man sige, den opfattelse, man har, som faktisk lader sig underbygge af noget, man kan observere. Det er jo så langt, man kan komme, det er jo det, der med, som er en del af, er det sjove ved det, men jeg synes, det alligevel, som er det allersjoveste ved det, det er jo rigtig mange ting, hvor man, apropos den der intuition, vi talte om før, eller bare i ens egen fordom og sådan noget, at man er helt overbevist om, at sådan måtte det være et eller andet, indtil man begynder at undersøge det rigtigt. Og det viser, at det overhovedet ikke er sådan, som man kan være fuldstændig 100% overbevist om, at det burde det være. Det synes jeg, det er, fordi man kan sige, der hvor man bare bekræfter sin egen fordom, der har man jo ikke fået så meget nyt med hjem. Men det, altså det er virkelig sjovt, det der tilfælde, hvor man finder ud af, at det, man forestiller sig, det er totalt på hovedet af, hvad virkeligheden er. Men det er også det, ikke, at det nogensinde er sket for mig, selvfølgelig. Nå nej, men det er også det, der er spændende ved videnskaben, at der er den der diskussion og den der debat mellem forskellige kredse, og nogle gange kan den blive sådan lidt ond i sulet, ikke? Men der er jo trods alt alligevel en diskussion, ikke? Jo, det er der, og det skal der jo også selvfølgelig være. Og det, altså, når den er konstruktiv, hvad den jo altså faktisk er til er, så er det jo, kan man sige, jo også der, at man tit finder ud af, at altså, det er jo det problem, det tror jeg, vi alle sammen kender, at man har en diskussion mellem to eller flere mennesker, og den tager altid udgangspunkt i, at en af dem har ret, hvilket jo er næsten usandsynligt. Altså, det mest sandsynlige er, at begge har fejl, selvfølgelig, på hver sit grundlag. Jamen, det er rigtigt. Altså, vi tror, hvis jeg står og diskuterer, jeg er overbevist om, det er mig, der har ret, men
Som anden hypotese er, i hvert fald, så må den anden have ret, hvis ikke jeg har det. Ikke? Men altså, den største sandsynlighed er selvfølgelig, at begge to er fuldstændig galt på den. Og det er jo der, at man kan sige, at de her diskussioner, de ofte så alligevel giver noget ekstra, fordi man finder ud af, at alle parter egentlig har taget fejl. Men at deres forskellige fejltagelser, det er med til at indsnævre, så det er rum, hvor en eller anden form for sandhed så ligger på en helt anden måde, end du nok det enten det her eller det her. Du får hegnet det ind. Så det er jo det, der er det gode ved sådan en konstruktiv debat. Ikke? Ja, vel også det, man er enige med, også har ret. Ikke? Jo. Men det er jo det, man finder ud af. Ja, dem alle sammen sådan set, kan man sige, tager lige meget fejl, men det, at man har gjort, det, at man erkender det, det giver sig en helt ny viden om, hvor så ligesom fænomenet befinder sig henne. Ikke? Jo, og den der tankegang med at diskutere det kritisk og diskutere det med hinanden, ikke? Det, er jo, det er jo det, videnskaben er god til, når den er allerbedste. Ja. Og så det forbandede lidt er selvfølgelig, at det jo er ærgerirriterende, når du står på. Men det er først bagefter, man altså, modstræbende indrømme, at det var måske meget gavnligt. Det er også, man har et eller andet manuskrift i review, og så får man de her kommentarer tilbage fra en eller anden nød, ikke, ude der, og så siger jeg, ej, du modstræb, det var irriterende. Men så efterhånden, som man så arbejder sig igennem, så til sidst tænker man, det var sgu godt, jeg fik reddet den her, inden det kom ud. Ikke? Fordi at det er, men altså det er, så det er jo sådan en proces, som er både smertevoldende og irriterende og alt muligt andet, men som i den sidste ende næsten altid viser sig at have været god, ikke mindst for en selv. Ja, for jeg synes også, at det vanskelige er jo at skrive noget, som man godt ved ikke er helt rigtigt, men man er bare nødt til at skrive noget alligevel. Mm. Du ved, der var nogen, som havde lavet et studie om folks egen opfattelse af ligesom deres egne evner. Og man havde lavet sådan, der fandt ud af, at der var en total antikorrelation mellem, hvor gode folk troede, de havde, hvor godt de havde løst den opgave, og hvor godt de faktisk havde gjort det. Sådan at dem, som var mest overbevist om, at det var gået helt galt, det var gået super godt, ikke? Og dem, som syntes, det var bare gået strygende. Det var en total katastrofe. Og dem, som skrev den her artikel, hvor de beviste, at de skrev, at sådan og sådan hænger sammen, hvis vi da ikke tager fejl. Ja.